Velkommen på Bærlik Stadion, hvor spillere fra verdens største klubber nu er på banen. Det bliver et brag af en kamp. Holdet stiller i absolut stærkeste opstilling. De ser virkelig tændt ud. Nu er vi online. Maskotterne trænes hårdt på bærlik.com, hvor tusindvis dagligt logger ind med deres maskot. Og hold på håret for at spark. Mål! Det er lige nu de nye Bærlik-maskotter og originalt klubtøj fra verdens bedste fodboldklubber af i butikkerne. Find din butik på bærlik.com. Bærlik. Get in the game.